Nu gør vi det med nødder. Så. Og det er sådan nogle vandnødder. Der var et chicken. Var det det? Okay, så... Hvor det chicken Der var var et. Okay, det er lige meget. Sådan der. Okay, nu er det dig, der skal kigge væk. Ja. Kig væk. Okay. Men jeg skal lige have min højdestik. Så. Bum, bum, bum. Sådan der. Okay. Bum, bum, bum. Okay. Start det. Okay. Safe. Og vi spiser dem ikke. Så gør sådan. Jeg er heller ikke lige vandnødder. Okay. Bum. Ja, der er 5, ja. Okay. Bum. Du gør sådan her. Nej, det gør vi kun, når det er bum. Nå, bum. Det var bum. Hvad var det? Nå, ikke bum. Save. Bum. Save. Skal jeg ikke? Nå. Bum. Nej! Jeg nej. Der bliver en speedrunde. Okay. Og det er par 7.